Velkommen til Odense Letbane. Det er anlægge en letbane. Det er en helt særlig opgave. Vi har trafik omkring os 24 timer i døgnet, mens vi anlægger letbane. Det stiller ekstra krav til sikkerheden, både for dig og for dine kollegaer. Derfor har vi lavet den her lille introduktionsvideo. Letbanen i Odense strækker sig fra Tarup over Idrætsparken til Odense Banegård, videre gennem Midtbyen og ud mod Rosengårdcentret og de store varehuse på Ørbækvej, gennem SDU og Nytår UH inden endestationen i Alse. Strækningen er godt 14 km lang og omfatter 26 stationer. Det er Odense Letbane, der er bygherre på anlægsarbejdet og har det overordnede ansvar for koordinering af sikkerheden under arbejdet. Her er nogle enkle regler, som du skal overholde på vores mange byggepladser. De er vigtige for, at du kan udføre et godt og sikkert stykke arbejde. Når du skal have adgang til vores anlæg, skal du henvende dig til entreprenørens byggeledelse på den enkelte plads. Byggeledelsen forklarer, hvordan byggepladsen er indrettet og hvordan du færdes på den. Du skal have korrekt påklædning, når du færdes på byggepladsen. Du skal altid være iført hjelm, sikkerhedssko og reflekstøj. Det gælder uanset om du er ansat på letbaneprojektet eller er på byggepladsen som gæst. Derudover kan forskellige situationer kræve særlig sikkerhedsudstyr. For eksempel høreværn, åndedrætsværn, sikkerhedsbriller eller arbejdshandsker. Når du færdes på byggepladsen, er det vigtigt, at du bruger de adgangsveje, hvor der ikke kører store maskiner, som gravemaskiner eller dumper. Det kan f.eks. være gang- eller cykelstier, både nye og gamle, som er markeret med en kantsten. Hvis der ikke findes afmærkede stier, så hold dig så vidt muligt væk fra de naturlige kørespor. Du skal også være opmærksom på udgravninger og huller, ligesom du selvfølgelig skal sørge for korrekt afmærkning, så andre ikke falder i. Du skal undgå tunge løft. Brug relevante hjælpemidler, så du ikke belaster kroppen mere end højst nødvendigt. Den skal holde i mange år. Vær særligt opmærksom ved processer, der larmer eller støver meget. Husk at bruge høreværn, sikkerhedsbriller eller masker, hvis det er nødvendigt. Når du forlader byggepladsen igen, så giv besked på byggepladskontoret, så ledelsen altid har styr på, hvem der færdes på pladsen. Hvis uheldet er ude, og en kollega kommer til skade, så er der brug for beredskab. Ring derfor straks 112. Du skal opgive dit navn og forklare, hvor du er, så det er en god idé at kende adressen på forhånd. Derudover skal du beskrive, hvem og hvor mange der er kommet til skade, hvad der er sket, og hvad du selv eller dine kolleger gør, indtil hjælpen kommer frem. Følg beredskabets anvisninger. Med din præcise melding kan beredskabet komme hurtigt frem og være forberedt på deres opgave. Hos Odense Letbane vægter vi din og dine kollegers sikkerhed højt. Derfor er det vigtigt, at du overholder disse regler. Meld din ankomst til byggeledelsen, så de ved, at du er på pladsen. Husk det rigtige sikkerhedsudstyr og arbejdstøj. Du skal altid have hjelm, reflekstøj og sikkerhedssko på. Vær opmærksom på huller og store maskiner, når du færdes på byggepladsen. Brug så vidt muligt de markerede adgangsveje. Undgå tunge løft og brug tekniske hjælpemidler. Hvis uheldet er ude, så ring straks 112. Som du nu har set, så er Odense Letbane en arbejdsplads, der kræver særlig opmærksomhed. Derfor er brug af alkohol og rusmidler strengt forbudt. Og det skal du overholde, ellers kan du ikke færdes på vores byggepladser. Du må endelig spørge, hvis du er i tvivl om noget. Det er vigtigt, at du er opmærksom, når du arbejder på byggepladserne, og at du fortæller os om de observationer og idéer, du måtte have. Målet det er et godt og sundt arbejdsmiljø uden ulykker. Vi vil gerne have, at vores folk kommer sikkert på arbejde og sikkert hjem igen. Endnu en gang velkommen hos Odense Letbane, og pas nu godt på dig selv.